Amstrad. Ja, goddag. Jeg vil gerne med, hvad nummer har politiet? 87 31 14 48. Michael, kan du ikke lige hjælpe mig med det her? 87 og hvad mere? 31 og 14 48. 31. 14. Altså 86. Hvad mere? 87. 86. 87. 86. Hallo? Ja? Hvorfor siger du 86, når jeg siger 87? Hvad nummer var det, var? 86. Så starter vi forfra. Så ja. siger du 8. Hvad? 8. Ja. 7. Ja. 3. Ja. 1. 3. 1. Ja. 1. 1. 4. Jamen, det er da for mig, det er 7 cifre. 87 31. Ham der i baggrunden, kan jeg ikke lige snakke med ham? Ja, Michael, han vil lige snakke med dig. Michael, han vil gerne snakke med dig. Ham her, kom nu. Kom lige, Michael. Du skal have nummeret på den, hvis det er, at du skal komme tilbage igen. Og der skal du. Ja, det er løbet nu. Hvad er det her for? Hallo? Ja. Ja, goddag, ja. Det er fordi, der er nogen, de kommer, og de truer mine fyre med, ikke også? Og også, altså med. Og vi har aldrig gjort noget. Nej. Er det der nu? Nej, det er ligesom, at de er tilbagetrukket, men de kan risikere at komme igen. Ja. Og det er der, jeg gerne vil have. Michael, kom lige og skrive nummer ned her. Michael, kom lige og skrive nummer ned. Prøv lige at lade være med at råbe ind i røret, når du råber efter ham der, ikke? Jo, men jeg kan jo slet ikke finde ud af, at jeg er chokeret. Nej, det må du ikke være. Du skal ikke råbe ind i røret. Nej. Michael, kom lige og skrive nummerne. Nej, stop det her. Prøv lige at høre her. Jeg sidder på alarmcentralen. Jeg kan ikke vente på, at ham der han gider lidt røven, og så kommer ind til dig. Det er 87 31 14 48. 87 31 14 31 14 48. Jeg skriver lige ned nu. Jeg prøver lige at se, om jeg kan. Nej, jeg kan altså næsten ikke klare det, du ved godt. 86 87 86. Nej, drop det. For Michael til at ringe til politiet. Farvel. Farvel, altså.